Så er der nogen af os, der er kaldknæet, og så indretter man sin fodstilling lidt efter, hvordan ens naturlige stilling med benene den er. Og det er derfor, nogle af dem står meget bredt endda. Men altså, det er jo sådan rent teoretisk, er det også nemmere, jo bredere du står med fødderne. Men det er også utrolig hårdt for lysken, når man kommer derud. Så vi vil se langt de fleste af, specielt her i de rigtig tunge klasser, de står bare ganske almindeligt klassisk. Det hedder... Der er langt op. Der bliver kæmpet. Det var altså 380 kilo, og den er godkendt. Ja, ham skal vi i hvert fald ikke have til at bombe. Det er ham, der har verdensrekorden i dødløft, så ham vil vi gerne se lidt senere i dag. Nej, det er virkelig en benhård konkurrence, vi har i dag.